En af de her nye ting i forbindelse med, at vi begyndte at tænke meget på, hvordan vi kunne håndtere regnvand lokalt, det er, at der er faktisk blevet udviklet koncepter til at lave belægninger, hvor vandet i stedet for at blive afledt og komme i kloakken, så kan løbe lige igennem. Så det er jo måske en idé at overveje, hvis man stod og skulle have en ny terrasse eller have en ny indkørsel. Og den måde, de fungerer på, de her belægninger, det er, at man lægger fliser, som man kender, har noget fugemateriale, som vandet kan trække igennem, og så nedenunder har grus i forskellige fraktioner, som gør, at vandet stort set kan løbe igennem lige så hurtigt, som det lander på. Og så når de ender ned her i bunden, så skal de trække ned i jorden. Får vi et meget voldsomt og stort regnskyl, så sker der det, at vandet når at stue lidt op her i belægningen. Men i det, at det er store sten, så ødelægger det ikke bæreevnen, så man faktisk stadigvæk kunne køre på sådan en belægning, selvom der måtte stå vand hernede, indtil det så efter en dag eller andet er trukket væk, og vandet ikke er der mere. Udover de flisetyper, som man har udviklet til at skulle være drænbelægninger, hvor der er helt store fugeknaster og dermed brede fuger, så kan man også bruge mange af vores almindelige fliser, 60-60 fliser, 30-30 fliser, eller så de fliser, der ligger her. Det kræver bare, at man sætter sådan nogle afstandsklodser, hvor de mødes hen, så vi får nogle bredere fuger, og så låser stenen eller fliserne og holder dem på plads, også når der gås på den.